Hej, jeg er Martin Brygmann. Da vi ville tage et række over og tage med ind for os. Jeg har aldrig haft den følelse. Da vi kender ikke russersvinene. Jeg tror jeg tænder på Napoleons hat. Og jeg er Martin Brygm. A-N. Hvem vil ikke have anden på coke og mig? Hvem vil ikke kysse en mandlig dirigent? Hej, så er Emil fra Emils Damer. Let's get the show on. Hvem er det? Vi skal på kanetur, for jeg har Emil. Jeg vil forelske selv i Coco Bandicoot. Forelskes i David hos mor. Men jeg kan huske det hele. Du vent på mig. Stol på Kuno. For hvis vi snubler over O-ringet trappegang, så passer vi på Martin, der smiler. Vent på mig, Stol på Pokémon Tin Tower. Når alting sejler, så er Emil højere end Kasper fra klubben. Eller Kasper fra et eller andet. Når alting stejler, så vil Rune Nielsen se fejl fuld ud. Vi skal på hi-hati. Hvad sagde du selv der? Hvor vi kan ligne Madame Braceface. Dønt, vent på kongerne i sneen. Vent på Zulu. For hvis vi snubler som en